Hvad så, Star Wars-nørder? Velkommen til den her kanal, som er jeres Star Wars-univers på dansk. Hello there. Vi er godt i gang med sæson 2 af Bad Batch, og her på kanalen gennemgår vi episoderne og holder ekstra godt øje med små easter eggs og skjulte referencer. Hvis I finder noget, som jeg har misset, så skal I være hjertelig velkomne til at skrive det i kommentarfeltet her under videoen. Ikke mere sniksnak, lad os komme i gang med at gennemgå ugens episode. This is where the fun begins. Det er blevet tid til episode 5, og vi starter denne gang på en losseplads, hvor Omega og Wrecker leder efter en kompressor og andre spændende ting, som de kan få fingrene i. Et kort øjeblik troede jeg faktisk, at vi var tilbage på Braca, som er en planet, der hovedsageligt er dækket af lossepladser, og som vi blandt andet kender fra starten af spillet Jedi Fallen Order. Wrecker finder en kompressor i et gammelt skib, mens Omega undersøger skibets dele for skjulte skatte. Hun finder en dims, som vi senere hen i episoden lærer er et kompas, og derefter tager de tilbage til Ord Mantell. Her er Fee i gang med at fortælle sørøverhistorier til de to efterhånden velkendte gæster i Sids bar. Den ene er en Ithorian ved navn Bolo, og den anden er en Weequay ved navn Ketch. Fee fortæller om en skattejagt, hvor hun måtte kæmpe mod et væsen, hun kalder for en Octomorph, med de bare næver for at få fat i Novaks store perle. Tech kommenterer på, at hendes historie ændrer sig hver gang, hun fortæller den. Og det giver et lille hint til, at Fee nok har en del skattejagter og dermed erfaring med i bagagen. Hun snupper kompasset og opdager, at der er koordinater på det. Hun får sin druide Mel til at analysere det, og her der finder vi ud af, at kompasset er oldgammelt og stammer fra The Caldor Trinary System, og det er et sted, vi så vidt jeg ved ikke har hørt om tidligere i Star Wars. Trinary System er i Star Wars en betegnelse for et solsystem med tre sole, der roterer rundt i systemet. Planeterne Dawood og Sirelia er begge planeter fra trestjernesystemer. Til sammenligning ligger den velkendte planet Tatooine i et binært solsystem, hvilket betyder, at der er to sole i rotation. Omega og Fee får overtalt resten af gruppen til at tage på skattejagt og aftaler at dele skatten lige. På vej til planeten, der snakker Omega med Fee, og det er sjovt at se, hvordan hun kopierer Fees bevægelser. Det er tydeligt, at hun er helt betaget af Fees historier om skjulte skatte. Og Omega gjorde faktisk det samme med Hunter i sæson 1, og det er sjovt at se, hvordan hun lærer fra dem omkring sig. Vi lærer, at Fee har været på adskillige planeter, der ikke findes på nogen kort. Til gengæld så gemmer hun sin data på de her planeter på sin druide Mel. Vi lander på en planet, der viser store tegn på ødelæggelse, og der er umiddelbart ingen tegn på dyreliv, og planterne er brændt ned til aske. Kompasset aktiveres med en lyd, og gruppen følger lyden hen til en bjergside. Her der finder de en skjult indgang og træder ind i et rum, hvor Tech bemærker, at skrifterne på væggen snilt kan være over 1000 år gamle. Fee bemærker, at det endda er meget ældre end det. Hun tror, at de står i indgangen til Skarnal, der kommer fra en gammel piratlegende, der daterer helt tilbage til The Ancients, som hun kalder dem, eller de oldgamle på dansk. Echo spørger, om hun mener Jedi, hvortil hun svarer nej. Ældre endnu. Jeg tror måske, hun snakker om de gamle Jedi, der eksisterede mere end 36.000 år før den tidsperiode, vi befinder os i her. Og hele den historie, den kan vi tage på et andet tidspunkt i en anden video. Fee fortæller, at skatten, de jagter, kaldes for bjergets hjerte. Og her er der en skjult reference til jer, der læser Star Wars-tegneserierne fra Marvel. I serien fra 2015, nummer 5, der hedder Yoda's Secret War, der drager Yoda nemlig også til en planet, der ikke findes på noget kort. Og her der lærer han om en oldgammel civilisation, bestående af børn, der tilbeder et bjerg og bruger deres version af The Force, kaldet Stone Power. Lang historie kort, så finder Yoda ud af, at bjerget på en måde er et levende væsen, da han finder frem til bjergets hjerte. Og det er en super fed historie, som jeg synes, I skal læse, hvis I gerne vil have alle detaljer med for det. Der er nemlig mange af de samme elementer i den historie, som i den her uges episode af The Bad Batch. Og jeg vil selvfølgelig ikke spoile alt for meget i den her video. Vores gruppe finder ud af, at de skal sammenlægge skriften på væggen, så det passer sammen. Og efter at have aktiveret den forkerte kombination, finder Omega ud af, at de skal bruge kompasset igen til at finde den rette vej frem. Efter at have fundet den rette kombination, bevæger gruppen sig længere ind i bjerget. Og hurtig sidenote her, jeg er absolut vild med musikken i den her episode, der føles meget storladen og episk. Som de kommer længere ind, fortæller Fee, at bjergets hjerte er en krystal, der har en enorm kraft, hvilket gør den ubegribeligt værdifuld. Jeg er vild med den næste scene, for den viser Hunters ekstraordinære evner til at fornemme, at der er fare på færde. Vi ved, at en af hans skærpede evner er ekstremt gode sanser, og de kommer i spil her, hvor de bliver angrebet af et væsen. Deres kamp resulterer i, at gruppen bliver splittet op i to, Tech, Echo og Wrecker, og Omega, Fee og Hunter. Og Techs gruppe forsøger at finde en alternativ rute hen til de andre, mens de andre leder videre efter skatten. Omega, Fee og Hunter kommer frem til en tunnel, hvor Hunter træder forsigtigt frem. Fee bemærker, at det virker lidt for let, lige inden Hunter træder igennem gulvet. Med sine næsten Jedi-agtige reflekser redder Hunter sig selv ved at skyde en gribekrog op mod Omega og Fee, der lykkes med at trække ham op. Jeg vil lige sige, at den her episode minder mig vildt meget om Indiana Jones-filmene med alle de skjulte fælder og skattejagt.
Omegas kompas viser, at der er lysende skrift i loftet, og de bruger kompasset til at vende tunnelen rundt, så de sikkert kan gå igennem. Imens bruger Tech sin datapad til at lokalisere de andre, og de to grupper forenes endnu en gang, inden de træder igennem den sidste dør ind til skatten eller bjergets hjerte. I øvrigt, hvis du kan lide den her video og gerne vil følge med i Star Wars-universet på dansk, så husk at abonnere på kanalen og eventuelt give den her video en thumbs up. Jeg har store planer for kanalen i fremtiden, og jeg håber, I vil være med på rejsen fremover. I ægte Indiana Jones-stil aktiveres en fælde, da Fi rykker på krystallen. I det her tilfælde er det en oldgammel maskine, der aktiveres. Den skyder sin vej igennem bjerget, og her der ser vi det næste klip, som vi også så fra traileren. Vi får hurtigt en smagsprøve på, hvad det er, der har lagt planeten i ruiner, eftersom maskinen affyrer energistråler med en enorm mængde energi. Det minder mig faktisk lidt om en miniversion af dødstjernens energistråle. Gruppen diskuterer, hvordan de skal stoppe maskinen, og her der kommer de frem til, at de bliver nødt til at bruge krystallen igen, hvis de skal slippe levende derfra. Inden de når at gøre det, bliver de dog angrebet af væsenet fra før, der tilsyneladende er komplet resistent over for blasterskud. Væsenet vælter Fee, der taber krystallen, mens de andre kæmper en brav kamp mod væsenet. Fees druide Mal bliver destrueret af en energistråle, og der tænkte jeg bare... Anyways, Rigger får kastet væsenet ud af vinduet, mens Tech og Omega får placeret krystallen og deaktiveret maskinen i sidste sekund, inden den ødelægger deres skib. Krystallen smelter, og med den ødelagt, bliver også maskinen ødelagt. Gruppen bemærker, at det nu er anden gang, de tager fra en skattejagt uden nogen form for værdier, men dog med deres liv i behold. Hunter siger, at der i det mindste ikke er nogen, der kan aktivere maskinen igen, men jeg har lidt på fornemmelsen, at det godt kunne være en foreshadowing til fremtiden i Star Wars. Hvad tror I? Fee fortæller, at hun har en backup af Mads hukommelse på sit skib, og da jeg hørte det, tænkte jeg bare... Så er hendes data på sjældne planeter og systemer ikke gået helt tabt. Hun vil få Mal repareret, inden de skal til Vatnay, hvor hun har en ledetråd til en oldgammel kalk, og kan vide, om det er endnu en Indiana Jones-reference her. Jeg tror nu ikke, vi kommer til at se flere af den her slags skattejagt-episoder i den her sæson, men det bliver da spændende at se, hvad der kommer til at ske i næste uge. Episoden slutter nemlig med, at gruppen flyver fra planeten, og jeg sidder lidt tilbage med en fornemmelse af, at det her det var en filler-episode igen i den her uge. Jeg var dog draget ind af skattejagten, og jeg er vokset op med Indiana Jones-filmene, så der var der visse super fede elementer. Men den gjorde ikke så meget for den overordnede historie her, synes jeg. Der var ikke rigtig nogen udvikling i deres personligheder og karakteristika. Ja, altså bortset fra Fee, som vi lærte lidt bedre at kende i den her uges episode. Udover det, så var det en klassisk ud-hjem-mission, og det gør ikke rigtig så meget for mig, må jeg indrømme. Måske er jeg også lidt hård ved episoderne, men siden episode 3, som jeg synes var en 10 ud af 10, så synes jeg ikke helt, at de to sidste ugers episoder har kunnet måle sig. Hvad synes I om ugens episode? Var den nødvendig for den overordnede historie? Lad mig vide, hvad I tænker i kommentarfeltet under videoen. Det var alt for den her gang. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses i næste video, og indtil da, may the force be with you.